Velkommen til Press TV. Så jeg tager helt her til Jungby til noget, der hedder Asian T4 Buffet. Jeg skal lige ind og smage deres lækre buffet. Jeg glæder mig, fordi jeg er så sulten. Så har lige været i Haj Shabbat og på hjemmevejen, så er vi taget herind, eller vi taget et lille stop her ved Jungby. Der er en vietnamesisk buffet, eller Asian buffet, som hedder Asian T4. Jeg har hørt om den et helt år, og nu skal jeg prøve den. Men i dag, søndag, så har de kun mongolsk barbecue. Men det er jo lige så lækkert, når man er sulten, og jeg er så sulten. Jeg vil gerne have kylling. Nej, kylling. Det skal være biff. Rigtig lækker biff. Oksekød. Og så også noget svinekød. Man kan også vælge fisk, men jeg er ikke så meget til fisk. Og så lidt, hvad er det her? Rejer. Flexbrød. Så skal vi også have lidt barbecue sauce. Jeg har lige fået sådan en mixet wok her. Her er kommet lidt kajsauce på. Åh, her er fyldt.
Jeg har taget hele lang vej ind fra Malmø og så herover til. For at prøve at smage den her restaurant. Jeg er simpelthen så vild med den her mongolsk barbecue. Altså det er længe siden, jeg har fået det. Flere år siden. Så jeg har selvfølgelig lige fået en sådan god barbecue-stegning. Og så har jeg lige tilsat noget ris og så kajsauce. Mums. Lækker, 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 lækker. Mongolsk barbecue. Jeg har blandet lidt oksekød, svinekød og så lidt seafood, rejer og basbord. En lækker kombination. Ja, godt. Det her det er et rigtig stort sted her i Jungby her midt Sverige. Det er et kæmpe buffet, de har. God blanding af både thai og sushi og mongolsk barbecue og vietnamesisk mad. Desværre er jeg bare kommet lidt sent, du ved, sent søndag aften, så der er ikke så mange mennesker, så de har ikke det store udvalg på af buffet, så de har kun mongolsk barbecue. Men det smager også godt. Og det er også godt at prøve mig. Og jeg er stadig sådan. Det er lækkert, det jeg har fået. I dag har jeg fået mongolsk barbecue. Jeg havde håbet på den store buffet, men det må jeg så have til gode til en anden god gang. Men den her mongolsk barbecue var rigtig lækker. Det var frisk, og det var lunstegt, og selvfølgelig lidt olie, men fed smag altså. Rigtig lækker, så plus jeg tilføjede lidt chili og barbecue sauce, curry sauce med ris til. Wow, lækker. Jeg er meget glad for det, så den her mad på 4,5 prestars. Và đồ ăn nó không cay lắm. Cái này là em bé có thể ăn được và không cảm thấy nó cay quá. Em cảm thấy cái đồ ăn này nó rất là ngon và con rất là thích nó. Thế con cho nó 5 plastic star. Jeg synes der var super god service, altså ham ejeren, han blev rigtig glad. Han hørte at det kom fra The Press TV, og han spurgte straks, at det er dig, som er Press, som også laver reviews i Malmø. Så ja, det er mig. Og han var jo, man kan bare se, om han var super, super glad for det. Og jeg synes også, at det er en fantastisk service. Så også 4,5 Press Stars herfra til den gode service. Prisen 220 for mongolsk barbecue, det er måske lige lidt i overkanten, hvad jeg plejer at betale hjemme i Malmø eller København. Jeg forstår godt, det er virkelig lækkert, det er lynstegt, det er frisk. Men stadigvæk synes jeg, at det er måske lidt for meget 220 svenske dollar. Så den får kun 3 prestars. Selve stedet her, selve restauranten her, den er pisse lækker. Altså den er virkelig fantastisk indrettet, og der er lækre møbler, super luksus. Jeg kan lide det, og så er der også en kæmpe svømmebassin, eller akvarie, fiskebassin med fisk i, så børnene er helt vildt glade for det. Kan jeg godt anbefale det her sted til, hvis vi skal holde noget fødselsdag eller noget fest eller noget. Det er fantastisk sted og god service og en lækker buffet. Prøv det. I like it. Jeg må se at komme hjem og tilbage til Malmø, Sydsverige. Jeg er jo langt oppe i midt Sverige et eller andet sted, og jeg har lang vej hjem endnu. Husk at følge med på min Instagram og Facebook, TikTok, og husk at subscribe på min YouTube-kanal.
Tak skal I have. Vi ses næste gang igen. Ha' det godt.